sommeren til Carlo på P3. Staldtips og citatindekset til hele kongeriget. Værter Esben Bjerre og Peter Falktoft. Monte Carlo, her går det godt. Den jingle skulle vi nok have speaket om til i dag. Jeg vil sige, så godt går det heller ikke. Nå, det er jo en helt ny situation. Det er som at skal lære at cykle igen, synes jeg. Vi er et læme, der har mistet sin sjæl lige nu. Og to arme og et par ben. Jeg ved stadig ikke helt, hvad jeg skal gøre mig selv. Det gør jeg heller ikke. Det er ikke når lampen er tændt, Esben, og vi er blandt venner i form af en halv million lytter. Vi ved godt, der er lige et par stykker, der har meldt ind på Måns Carlos på P3 via Facebook, at der er en nyhed, vi lige skal læse, hvis det er. Ja. Det skal I have tak for. Vi har set det. Det er næsten... Ja. Det er næsten for meget. Ja, det er spændende. Det er en spændende tid. Og lad os da starte med at lykønske TV2. Og Rolf Sørensen. Ja. Fordi i fællesskab... Der kan de jo så nu dække de 80% af det aktuelle område inden for cykelsporten, som ligesom har manglet. Ja, det har været lidt stille omkring det. Nu kan de virkelig gå til den derovre. Man tør slet ikke at tænke på, hvor godt Tour de France det bliver til sommer, når Dennis Ritter, Jørgen Leth og Rolf sætter sig ned. Jeg tror, at TV2 Fri, den bliver nu overtaget af TV2 Tour. TV2 Tour. Den kommer kun til at være tur. 24 timer. Det kan være, at vi skal ringe til Marit Eldrup og foreslå det. Det bliver skide godt. Okay, vi har selvfølgelig... Det er lige før, vi laver en station 2 og kalder det her en special. Det er tæt på. Det er som da paven han gik af, og der kom en ny. Det er mere relevant end katolikernes overhovedet. Ja, for han ryger alligevel lige om lidt. Det går Rolf sgu ikke. Ja, det gør 76, han døde, inden vi får set os om. Men det er Rolf ikke. Gud skal lov for det. Og det er TV2 heller ikke. Så det skal vi beskæftige os lidt med. Måske en TV-guide også. Jeg ved det ikke. Nej, det bliver et anderledes program. Det gør det. Man skal lige have været. Det er som mavepuster. Velkommen til Monte Carlo. På en dag, hvor universet det har flyttet sig. Ja, den sprak lige et slag over. Det er sjældent, at en person kan lægge en snestorm ned, men det skete i går, fordi... Hvis der er en mand, der kan lægge en snestorm ned, så er det Danmarks mest vindende cykelrytter. Ja, det er nemlig Danmarks mest vindende cykelrytter. Og lad os lige slå fast med det samme. Han er jo stadig Danmarks mest vindende cykelrytter. Det er der mange, der måske glemmer her i det dårlige humør, man har på i dag. Absolut. Fordi nu er Rolf jo sådan set bare på banehøjde med alle de andre. Før har han jo skulle yde en ekstra kraftpræstation, og det har jo virket, og men imponerende så også en smule, hold da op, tænk han kunne det. Det har jo ikke taget noget fra Rolf, at han nu har stået frem og sagt, at jeg har taget EPO. Han rammer jo bare fuldstændig samme niveau som alle de andre. Vi må også skynde os at sige, at der er jo mange måder at gribe det her ind på. Fordi det er jo, skal vi sige, et utopia i en tid, hvor cykelsporten den er hårdt presset. Ja, det må der har sige. Rolf stået som et lysende fyrtårn i en ellers mørk verden. Okay, vi står tilbage ved en skillevej, men hvad gør man her? Der er utrolig mange mennesker, der melder ind, at indrømmelsen i går ikke er gyldig, jævnfør paragraferne i Genève-konventionen. Ja, der er faktisk mange, der ikke tager Rolfs undskyldning for gode varer. De tror simpelthen ikke på det. Nej, der er flere, der mener, at han er blevet tortureret til at indrømme det. Vi har fået tilsendt et billede, som skulle være billede, der er vist lige før TV2's interview, hvor man ser Rolf hjemme i sin stue, og så er der ellers bare en pistol lige ved siden af Rolfs hoved. Vi ved ikke, hvad der er foregået. Og så er også med en fornemmelse af, Esben, nu har samtlige sociale, online og tv-radiofoniske medier, de har ligesom slået fast, hvad der skete i går over på TV2. Og nu sker der jo det, der altid gør med journalistik. Nu begynder de at lede efter en skurk. Ja. Hvem var det egentlig, der fik Rolf til det her? Og der vil jeg bare gerne kalde det, måske at fejle lidt for egen dør. Nu skal vi lige have vasket de hænder. Der vil jeg bare lige hurtigt sige, vi har juraen på vores side, Esben. Er du gal? Fordi nogen, altså kritikere, de vil jo sige, alle vidste, at han havde taget EPO. Næ. Det sagde I, og fik alle andre til at tro, det smitter jo af, Esben. Ja, det er jo ligesom som en løgn bliver gentaget nok gange. Det er ligesom det der med Vejlegården og min skov. Ja. Det er jo fuldstændig ligegyldigt, om han har sat ild til alle restauranten. Alle tror, han har sat ild til den alle restaurant. Tror, ikke også? Og det har vi i øvrigt heller ikke noget som helst at gøre med, skal jeg skynde mig at sige. Men det er det samme. Jeg nægter at være skurk i det her. Det vil jeg heller ikke være, fordi vi har faktisk ikke haft nogen grund til, man må sige, op igennem bare det sidste år, da Lance han kom frem. Om Lance han er jo en skiderik. Ja. Også som du siger, og det kommer vi jo ind på i detaljen, hvad der helt... Han har tjent millioner på det der, det har Rolf jo ikke. Og dumme gule armbånd og så videre. Der er også noget, der hedder en gradbøjning. Man må gå ind og se på, hvad der egentlig er sket. Han har aldrig bloddopet. Han har ikke bloddopet sig. Han har ikke, så vidt han selv siger, han har ikke haft andre indblandet. Han har selv stået for det hele. Jeg vil gerne konstatere lige nu, jeg er ikke sikker på, at jeg køber den. Og det vil jeg godt stå frem med. Det vil jeg gerne sige. Min personlige mening er, at Rolf,
Han har lavet den gode gamle. Det er noget, min mor utroligt tit gjorde. Jeg er skilsmissebarn. Jeg har oplevet mange skænderier indbyrdes. Der er simpelthen blevet trukket en beslutning fra Rolf, der siger, I får ret, jeg får fred. Det er en klassiker, man laver simpelthen. Man vil være som de andre. Og man må sådan set sige, det er jo en, det er jo håbløst, at de andre de ikke går ud og bakker ham op nu. Ja, det synes jeg også. Så kommer de krybende. Det ligner ingenting. Nej. Vi prøver at komme det hele en anelse nærmere om kort øjeblik. Men jeg ved ikke, Esben. Jeg mangler virkelig ord. Det gør jeg også. Tænk så, jeg troede, vi havde lukket det her inden sommerferien. Vi havde, det ligesom, vi havde sagt, slut, vi snakker ikke mere om det, vi lader den stå nu. Han er ren. Jeg ved ikke, hvad det er, der har fået ham til at tænke, det skal være løgn. Ej, der må ligge noget bag. Det er sgu TV2 skyld. Okay. Det er en Monte Carlo special i dag. Det er dagen derpå, efter at cykelsportens mur faldt. Puff, der var ikke, der er ikke mere tilbage nu. Der er ikke flere skeletter i den sport. Jeg kunne se, at der var nogen, der havde... Altså, nu prøver de, det er specielt de tabloide medier, virkelig at drive rovdrift på Rolf her. Nu skal han ekstra ned i sølet. Ja, hvad er det for noget? Jeg ved det ikke. Men det er jo sådan, der. Det korte og lange er, at nu ligger vi låg på den her. Det er sidste gang, vi nævner den her sag. Der er så meget vigtigt. Vi må komme videre, Esben. Der er, ligesom alle andre mennesker. Der er krim nyt, der er natur nyt, der vi skal videre. Men inden! Fordi vi må stadig huske på, jo. At Rolf Sørensen er ren og Danmarks mest vindende cykelrytter. Ja. Gennem tiden. Så det her, det er 3 minutter og 53 sekunders homage til Rolf Sørensen og hans stadig fuldstændig fantastiske cykelkarriere. I må gerne stoppe det, I har gang i derude. Parker bilerne. Sæt den i frigear. Bare lad den rulle. I er givetvis kørt galt. Der er glat. Og der er en snestorm. Den er ikke rundt København. Den er et eller andet sted. Den er et eller andet sted. Så hvis man sidder midt i den, så skru op for P3 nu. Det her, det er til dig, Rolf. Rolf Sørensen og Fondriest angreb. Løbets måske største favorit, i hvert fald sammen med Fondriest, har sat afgørende ind. Og her Rolf Sørensen. Rolf Sørensen er kørt for Fondriest, og han får alt, hvad den kan. Og nu passerer han også Jan Nevens. Rolf Sørensen i jagt på Rumminger. Og han kører ind på ham. Rolf Sørensen i en yderligere dramatisering af det her i forvejen utrolig spændende afslutning. Sørensen har efterladt Fondriest og Nevens på jagt efter Rumminger, og han har gjort det før, Rolf Sørensen. Han kommer op, tror jeg. Rolf Sørensen kører ind på Rumminger. Det er fantastisk kørt over os, det her. Det her, det er afgørelsen, tror jeg. Nu vil Rolf utvivlsomt kunne komme forbi. En fantastisk match. En skak match. Og en match på en utrolig kraft. Vi ser, at Rolf vælger at lige tage et pus i hjulet hos Rumminger. Så er det Rolf, der sætter tempoet. Og nu må Argentin i hvert fald være ude af spillet. Men taktisk, fantastisk flot. Og helt med en utrolig sidste kraft, kommer Rolf Sørensen op. Her er ingen tid til pusten, når det simpelthen kampen klart bedst at ligge som Rolf gør i øjeblikket. Så det gælder om at holde tempoet op nu. Og jeg kommer de nærmere sig opløbstrækningen. Rolf Sørensen i bedst mulig position nogensinde. Og det er efter en utrolig indsats. Perfekt timet. Og med kraftfuld kørsel og klog kørsel. Men her er altså på vej mod det, der virkelig tæller. En førsteplads i en klassiker. Ja, Rolf igen har øget tempoet. Men det ligger til Rolf Sørensen. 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 Men det ligger til Rolf Sørensen.
Rumminger trækker med Rolf på hjul. Rolf tilbage, kigger tilbage hele tiden. Og med den viden, som Rumminger også har om Rolf Sørensen, der har slået ham de to gange, ja, der er det spændende at se, hvad han har i ærmet. Hvad han prøver at gøre for at slippe for at få kørt den forspurt med Rolf Sørensen. Efter det her i World Cup'en med Rolf Sørensen, det avancerer kraftigt. Han er nummer 13 i øjeblikket. Her på hjul, vi kan se mål forude. Rolf Sørensen i ønskeposition med Rumminger. Rumminger øger tempoet. Rolf Sørensen, så kører han. Så kører Rolf Sørensen den lange spurt. Gør som vi har set ham gøre før. Rolf Sørensen på vej mod målstregen. Rumminger må slippe lidt. Rolf Sørensen holder. Han har en meter. Rumminger kommer. Jeg tror, Rumminger residerer nu. Rolf Sørensen kører mål som den første danske vinder af en stor klassiker. Her har vi ham. 28-årig Rolf Sørensen. Vinder af den 79. 20. De årsbæst. De årsbæst. De årsbæst. Det er næsten ikke til at få det sagt.